Hvad laver du, Kasper? Jamen, jeg ser, om der er flere bløde. Hvor mange meter kan du rulle ud for at tjekke det? Ej, men lad nu være at rulle for meget ud, fordi du skal jo kun rulle ud, hvad der svarer til ned til bunden, ikke? Og hvad er det, 3 meter? Så skal jeg måske fiske et eller andet, ikke? Ja, men det er jo ikke nu. Nej, det er det ikke. Nej. Fordi du risikerer jo med det der udrulning, at du i virkeligheden får lavet flere knuder lige om lidt. Nu skal du putte det der lod på, og så skal du fange den der gulvskrub op. Er det en hæklepind, du har? Et mervelspind. Et mervelspind? Spir. Mervelspir. Nå, det er sådan en, man bruger til at lave ræb. Eller... Ja. Ah. Ja, ja, ja. Men det gør man jo så normalt ikke med fiskeline, vel? Hvad siger du? Det gør man så normalt ikke med en fiskeline. Splicer med en spærvel, hvad var den hed? Spærvelsmir. Mærvelsmir. Det er jo en fantastisk aften, det her. Nej. Ikke på den rigtige måde. Jeg blev en eller anden mærkelig årsag engang meldt ind i FDF. Ja. Men det er jo ikke spejder. Ikke helt. Ikke helt. Det er jo fars drenge fiser. Ja. Så nej.